Det er en meget stor glæde for mig at kunne komme ud med min forskning og opleve, at den her pris, altså læsernes bogpris, at den også skaber større interesse for mit arbejde og for værket. Det er en meget stor fornøjelse. Og nu kommer jeg rundt og møder rigtig mange læsere rundt omkring på bibliotek og oplæsningsarrangementer og i skoler og gymnasier osv. Og det der med, at nogen så siger til en, ej, det var rigtig godt, jeg har stemt på dig, eller jeg vil stemme på dig til den her læsernes litteraturpris. Det er jo noget, der gør mig meget, meget glad at føle, altså, hvor man mærker sådan reaktionen ret umiddelbart fra mange sider.